Prinsesse Marie var i dag sammen med ministre og ledere fra hele verden i godt humør, da fødevaretopmødet The World Food Summit løb over stablen. Prinsessen leverede åbningstalen. Good morning. In my house, every now and then, my children have to empty the fridge before buying new food. And that means that I sometimes have to be the strict and unpopular parent, but I believe that the best parents are. We have to educate all our children to eat and consume food with modesty. Sammen med Jakob Ellemann Jensen blev der hils på elever fra Europaskolen i København. De fik smagt på nogle formiddagslækkerier. Alt fra udhulede agurker til osteboller stod i dagens anledning på menuen. Glad og med blev prinsessen derefter fulgt til døren af ministeren. Nu har vi den rigtige danske vær. Det er rigtigt. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.